Jeg tror, jeg har det hovedbudskab, at, at når vi kigger på den kommunale sektor, så har vi jo oplevet en del siden kommunalreformen, at den måde, medierne fungerer på i forhold til vores politisk styrede organisationer, sætter vores kommunikationsafdeling under et helt nyt pres. Dels fordi kommunerne er blevet større, så dels fordi vi ser flere og flere medier. Så det, jeg tror, vi står foran, det er virkelig en ret stor omstilling af det arbejde, der foregår internt i de her kommunikationsafdelinger. Det gælder sådan set både rådgivningen på de konkrete sager, det at spotte en sag, men det gælder også hele mediedelen, altså hvad er det for nogle medier, man kommunikerer på? Og der tror jeg, at, og det kan vi se allerede i dag, at er der et vejbom, der ligger det forkerte sted, jamen så bliver der oprettet en gruppe på Facebook, der er modstander mod det osv. Så vi skal simpelthen til at orientere os på en helt anden måde. Det der med, at man kan sige, at vi måske har tidligere været i den fase, hvor vi har sagt, det er os, der styrer informationen, så skal vi nok vende os til, selvom vi har mange besøg på vores hjemmeside med videre, at vi har et medie, men i øvrigt findes der ude i cyberspace utrolig mange medier, og det kan vi ikke styre. Men vi skal have et beredskab, så vi kan kommunikere med på de medier, hvor borgerne er. Jeg tror, det vi kan se igen i en politisk styreorganisation, det er, at det ikke er nok længere, at man er god til at skrive en pressemeddelelse, skrive en artikel til et informationsblad, man har, enten i forhold til personale eller virksomheder. I dag er kommunikationsarbejde, hvis det skal have værdi for linjeledelsen, som jeg jo repræsenterer her, så skal det være nogen, der kan spotte sager, inden de bliver sager, hvis du kan følge mig i det. Og i de sager, der bliver sager i medierne, kunne tilrettelægge strategier for mediehåndtering. Fordi det værste en kommunaldirektør og en borgmester kan komme ud for, det er jo, at man lige pludselig oplever, og det kan man sådan set ikke helt undgå, kan jeg godt røbe, at medierne kører med dagsordenen i forhold til en given sag. Ja, jamen altså for eksempel kan jeg sige, at vi havde en sag i Roskilde Kommune for et par år siden, som handlede om ændring af skoledistrikter i forhold til udbygning af en enkelt skole. Og det kan lyde lidt kedeligt, men for de forældre, der har børn gående der, og som måske skal til at transportere deres poder lidt længere væk end lige den skole, som de har forestillet sig, der kan det være en katastrofe. Og der kunne jeg simpelthen se, at vi evnede ikke at forklare den samlede befolkning, at den beslutning om at lave en lille justering af skoledistrikterne, faktisk ud fra et kommuneperspektiv, var en særdeles fornuftig beslutning. Det blev alene en diskussion om, hvad sker der med Per, Paul og Lis i forhold til at skulle krydse en stor vej. Og det er et eksempel på, hvor vi ikke ser, at den her sag vil helt forventeligt eksplodere i vores lokalmedier, godt nok. At vi ved at have kunne tilrettelægge den der kommunikation lidt bedre, havde kunnet styre, hvad det var, folks opfattelse var omkring visdommen i den konkrete sag.